Nå, klar. Velkommen til, hej alle sammen, velkommen til episode 2. Eller episode 2. I hvert fald næste video er en liste. I sidste video fik jeg lige introducere mig så. Og vi fik lige taget game. Vi var meget ikke tæt. Vi blev udlagt. Gjorde det okay til sidst, men blev udlagt. Jeg stoppede den dog ret hurtigt. Noget jeg ikke lige viser, at vi faktisk fik research. Her vi får, jeg ved ikke hvad det er, men en ny rifle i hvert fald, som vi først skal bruge, når vi bliver BR3 Battle Rating, tror jeg står der. Men det er super nice. Nu skal vi gå efter, jeg ved ikke hvordan man vælger. Jeg ved ikke om den har valgt, det er den her den skal gå efter nu. Det tror jeg, siden den sådan start researching, og her så er det accelerate research, og her så, ja okay, så jeg tror den hedder den. Shop, weaponry, rifles, den her nye. Lad os prøve at købe 5 af dem, og så sætte dem på vores. Så jeg prøver at sætte dem på dem her, de nye, fordi jeg har fundet ud af, at man godt kan skifte deres våben. Det vil sige, lige nu så har de her medics, altså fået de her carbines i stedet for de her machine guns. Jeg tror ikke, vi kan bruge dem her nu, vel? De er under level for many class. Okay, men der står også, at vi skal være battle rating 3. Men lad os prøve rifleman. Jeg tror rifleman, right? Ja, det er I. Okay, så lad os prøve her. Med dem her for eksempel. Ved IQ. Kan I bære den her for eksempel? Det kan I faktisk godt, så man skal være battle rating 3. Så lad os lige smide mange på dem. Se hvordan de er. Og så lad os starte kamp. Jeg tænker at det er fint nok lige at finde ud af om de er gode på et team. Fordi nu kan vi sådan, nu ved vi at hvis vi har en, det der så hedder rifleman på sniper squad eller whatever, det vil sige det her squad, så ved vi at hvis vi synes at den er god, så er vi godt. Jeg så recordingen igennem og synes at mikken var lidt lav, så jeg skruede den lidt op. Jeg tror en god idé. Ja. Vi defender altid. Altså jeg synes det er mega nice at defende. Jeg er ret sikker på at de kommer herovre. Så spiller der før hvor jeg tager ud. Ja. Det er ikke det bedste skud i verden her. Det er det der her. Oh my days, der er mange. Man skal bare skyde for ramme. Man kan jo ikke misse. What? Der er ekstremt mange. Nej. Ham her. Wow, okay, jeg ved ikke hvad der sker. Vi lavede det. Faktisk det første der. Oh my days, de var mange der. Jeg gik helt i panik rigtig. Jeg tror de har noget, ja de har noget artilleri der. Hvorfor er en tank? Nej. Lad os komme ud af den. Fordi vi har ikke menneskerne til at kunne styre den. Ja, det er ret sikkert, at man skal bruge den. Lad os bare vælge sniper nu, hvor vi kan. Og så se her. Jeg ved ikke om hvad det her det er. Om det skal forestille sig, at det vel ikke de dage, for den har vi lidt haft. Ellers er det bare sådan. Det er i hvert fald en det ligner noget. Altså det ligner vel noget Rusland-agtigt eller hvad. Jeg kender ikke helt krigen og hvis bare er sådan. Helt at kigge. Der kommer mange mennesker her. Rigtig mange mennesker her. Zonen er faktisk i gang med at blive captured her. Vi er faktisk blevet. Og så langt tilbage, det troede jeg faktisk ikke vi ville være. Så prøv sådan at kende her, hvordan det bliver skudt dog. Det er rigtig nice. Der er mennesker herinde dog. Jeg vil være glad for at kunne være en infantry, når vi er herinde. Hvad ligger der? Jeg kan ikke se noget. Der er sgu en lille stykker op måske. Okay. Så jeg ikke rigtig kan finde nogle mennesker, så vil jeg gerne lade være med at spille tiden på det. Så i stedet for at bruge tiden på at få nogle kills her. Se om jeg kan dræbe nogen inden de. Fordi hvis de først når ind i huset, så er det meget svært for dem dræbt. Jeg kan ramme noget der. Åbn den der. Ja, åbn døren der. Okay. Alright. Det var de her. Det er nice. Rigtig nice.
Og vi holder den nu. For presset deres kontrol ud af den her zone. Det virker til, at de kommer herover fra ret meget nu. Jeg har ikke spillet den bedste runde. Jeg har kun 5 kills. Men ja, okay, men jeg synes altså også bare nu, at de kommer lidt random steder fra, og bare mærker mig at gå lidt irriterende. You can fix your vehicle with a package, når den går i stykker eller noget. Ja, men nu har vi heldigvis de her rifles, altså i stedet for medic. De der forrige medic guns. Jeg er meget glad for de her rifles i forhold til de der machine guns. Jeg kan ikke lide machine guns, de virker sådan straight up bare dårlige. Okay, vi bliver altså ødelagt her, der står en eller anden og får ramt, altså sådan virkelig hårdt på os, agtigt. Det er herovre, der sker noget. Nu med jeg rammer sådan siden, og jeg ikke rammer dem, agtigt. Den har dårligt sigtekon, den her. Virkelig dårligt sigtekon. Vi skal så bare videre. En masse liv. Så kan I bare med. Jeg har ikke rigtig gøre noget, for jeg døde med det sidste. Okay. Prøv at rykke lidt herovre, måske. Kan være, at det er nemmere. Nej, hvis jeg rammer den her. Virkelig, hvis jeg rammer den, så reloader lidt. Okay, det er fint her faktisk. Det er ikke en dårlig situation, tror jeg. Jeg tror, vi står ret fint der. Vi får virkelig mange kills. I forhold til, hvor lidt de får pushet fremad. Gode kills lige der. Nice. Oh my. Okay, så det er ikke rigtig noget spil. Det er også lidt crazy. Okay, vi har en medic tilbage. Vi kan få flere heals herovre. Det er da okay, der står en her. Virkelig okay. Så er bare infinite healing. Kan vi ikke lige have noget på skærmen? Nice. Okay. Okay, de må være døde med, ikke? Nej, det er ingen. Jeg synes, vi skal bare blive med at holde os lidt til den her side. Det virker til, at det er et godt sted at få en god mængde kills der. Vi skal dog zoome lidt ekstra, fordi det er meget svært at sådan rigtig se noget. Jeg kan ikke se så meget her. Det her, det er svært, så jeg vil lige kæmpe lidt af mig. Skål lige ham derinde herovre. Kom op benene igen. Det er virkelig sådan, prøv at tænke hvor voldsomt det her det er. Altså sådan krigsmæssigt i gamle dage. Man gik jo bare ind og sådan, hvis man døde, så var man bare sådan en form for kødskjold for dem, som heldigvis kom til, altså. Oh my, okay, voldsomt. Okay, man skal lige voldsomt nok det der. Men vi skal over på højre siden hurtigt. Vi skal over på højre siden hurtigt. Jeg tror det er vigtigt at komme over på højre siden her, fordi hvis det vil give os mere. Altså, jeg tror det virker lidt som om at alle står herovre i den her bygning, som ikke engang er vores, som vi ikke selv engang skal holde. Så det er lidt vigtigt at vi kommer herover. Men jeg tror at kunne få givet noget støtte herinde i bygningen, og så sådan mod højre siden. Jeg vil helst gerne være inde i bygningen, fordi så det jeg også skal tænke her, okay nu ved vi at der er mange mennesker her, siden at vi har mindre mennesker her end modstanderen, så det vil være dumt at gå herop og slå og skyde folk. Det vil så skulle være dem over i bygningens job, men får bare virkelig meget ud af det her, fordi vi kan stoppe kommende, altså pushes. Hvordan? What? Hvordan har vi ikke den før her? Okay, ham der ikke, han er udødelig. Tak. Nice. Nu skal vi videre. Kom her nu. Ja.
Nice. No, han død. Han død. Nice, okay. Jeg ved godt, det er måske ikke lige det meste sådan commentary her, men det er fordi, jeg er faktisk virkelig fokuseret, og jeg vil gerne holde dem væk fra den her zone, for det virker som om, vi virkelig kan holde dem her. De kan virkelig ikke pushe frem overhovedet. Specielt fordi vi virkelig får nakket alle deres sådan AI's. De har kun et liv alle sammen til at løbe over den her kæmpe mark. Nice. Og de fokuserer virkelig ikke så meget på at dræbe os, der står her ved vinduerne. Det er jo dem, der er problemet. Eller det er os, der er problemet. Det er jo ikke whatever ellers der er. Det er os, der står her ved vinduerne. Det er os, der er svære for dem. Det bliver virkelig hårdt for dem. De har mistet snart 500 mennesker på det første zone. Ja, lad os lige faktisk prøve at skifte over til ham her, fordi det her det er den nye gang. Jeg er ikke sur på det her sigt, det kommer faktisk overhovedet. Nice. Nice. Okay, jeg er ikke sur på den, Den har vel nok bare nogle ting som lidt ekstra damage og sådan noget, så den er jo meget nice. Det burde ikke være nogen sådan suveræn upgrade overhovedet. Det er meget mere chillt her faktisk. Altså jeg ved, at jeg ikke taler så meget, fordi jeg tror, at jeg prøver, men det er virkelig, virkelig chill at være her. Man skal ikke sådan rykke rundt, man skal bare stå og plukke folk ned. Nu er det. Okay, så er det også bare GG. Men lad os kaste den mod lige ned. Okay, det nåede vi ikke engang. Men det er stadig helt... der står en inde i bygningen. Okay, det er faktisk godt, jeg nåede at se det. Okay, men i hvert fald, vi har fået dræbt over halvdelen af deres reinforcements, hvilket er virkelig, virkelig kæmpe. Givet en god del damage til dem. Sådan virkelig. Ja, det er altså også et nice sigtegrund. Det er altså ikke et dårligt sigtegrund overhovedet. Nice. Okay, vi bliver virkelig flanked her. Jeg har svært ved at se meget. Jeg skal skrue min lysstyrke op på min skærm. Det er nok også lidt slemt for jer. Nu vil jeg gå ind i bygningen, fordi de pusher også ind i bygningen herovre med højre side. Vi skal være klar her. Hvis vi kan komme herop og stå faktisk, så vil det være sindssygt nice. Står en der. Nice. Vi er nogenlunde godt her faktisk. Jeg tror vi fik den holdt tilbage, men jeg ved ikke hvordan det står til her. De har en god idé. Der er nogen inde i bygningen her, der står nej for folk. Er det? Det synes jeg har. Okay, der er en der bare virkelig han løber agtigt. Det må være en spiller. Det er rigtig nice, hvis vi kan få ham. Nice, okay, det er godt der. Jamen, lad os prøve at gå ned i battlefield. Nu har vi stået heroppe i meget, meget lang tid. Lad os prøve at gå herned. Jeg ved godt, det måske ikke er så smart, men det er en smule sjovere, hvis vi sådan skal rykke rundt. Det vil jeg lov. Der. Okay, om bag bilen. Under bilen er faktisk ikke dårligt overhovedet. Man kan ikke kravle under bilen, men man kan godt skyde under den. Det giver ikke rigtig mening, synes jeg. Okay, der skal dodges lidt der. Okay. Så reload da. Få dem. Kom nu. Tak. Tog du også sin tid? Okay, det her det lort. Det her det ikke for godt. Ja. Skyd dem! Okay, men er jeg ikke død endnu. Der er no way. Altså, hvad er det her? Hvad er det her, vi spiller imod? Hvad er det her, vi spiller imod? Okay, men det er fint nok. Vi kan spille tank. Lad os prøve at spille tank. Vi skal dog spawn hele vejen herom, men lad os prøve at spille tank. Jeg har aldrig sådan rigtig været en tank, så det lyder meget.
Så får vi HA Anti-Infantry. Ja, det vil jeg meget gerne. Okay. J, leave the vehicle without squad. Change view mode control. Ja. Yeah. Altså. Hallo. Er du helt... Der er noget, vi ikke kan køre op af det her lort. Jamen så... Alright, vi ses lige når jeg er på battlegrounden. Okay, jeg fik ikke det der fikset. Jeg er bare gået af bilen nu. Jeg tror ikke, den kunne komme op. Jeg ved ikke, jeg tror jeg har en for dårlig tag måske til at kunne komme rundt i de her terræner. Jeg ved ikke, om fanden er. Jeg tror, det er sådan en granat. Vi har nogle machine guns nu, men de har et form for sigtecoin, så måske okay. Vi har ikke mistet nogen zoner. Det virker som om det er et rimelig godt game der. Der er nogen der har sat views. Ja. Fuldt ud. Så kom. Nogen har sat machine gun her. Jeg er overhovedet ikke sur på. Lidt irriterende at de har sat den her der. De ikke har sat den mere ved døren, så man har mere sådan et view over det hele. Hvor er de henne? Sådan seriøst, hvor er de her mennesker henne? Vi lever ud igen. Vi er nødt til at få lidt action. Altså hvordan kan vi få lov til at... this is not good. Oh shit. det er ikke en situation, man sådan meget gerne. Hvorfor? Hvorfor går han op her? Det forstår jeg ikke. Holy, der er meget recoil på os. Okay. Oh my. Nice. Der er en person. Jeg ved det ikke. Jeg lægger mig ned igen. Nice. Det her, det er... Det var så... Jeg gad godt prøve at være på de andres hold. Altså ikke på den måde, men sådan... Jeg gad godt prøve at være på de andres team, fordi jeg gad godt se, hvor svært det er egentlig at pushe frem her i den her situation. Altså det virker til, at de bliver ødelagt. Altså sådan fuldstændig ødelagt. Jeg tænker bare, at det kan umuligt være så svært for dem, ikke? Det er faktisk at research tanks faktisk, i stedet for guns, fordi det virker til tanksene, eller i hvert fald den tank, jeg har her, er elendig. Nu kan jeg godt stå her, men det er jo lidt GG, er det ikke? De har ikke nogen mennesker tilbage. Hvorfor? Se, den ting, jeg ikke forstår. Hvorfor gør den det der? Det giver ikke mening. Okay. Jeg kan ikke sige særlig meget, men... Victory, kom nu lidt, altså. Okay, men det var faktisk et godt game, det der. Altså, jeg vil sige, jeg døde okay meget. Jeg kunne godt have spillet bedre, men det der med, at vi virkelig kunne holde dem væk, var ret nice. Altså, det var faktisk virkelig nice. Få lidt XP, jeg ved ikke rigtig, hvad de gør for vælgen. Jeg tror bare, det er til research, måske. Det er det, man køber research med. Vi ender på 6. plads, det kunne jeg så godt have gjort bedre, men kills-mæssigt kan man ikke tjekke sådan. Nej, det kan man ikke, men der lå vi på en 3. plads, så det er lidt bedre. Og så herover det vil sige, at vi lå på en 4. plads set i kills, hvilket jeg ikke er sur på, i forhold til, at jeg ikke synes, vi gjorde det sådan fremragende. Men lidt kortere video. Jeg synes faktisk, det er fint, at jeg vil gerne holde mig omkring. Det er et kvarter til 20 minutter på de her videoer. Der er nogle andre, der kommer til at tage langt længere tid, fordi at det er sådan... Bare trust me, det giver mening. Jeg kan få lov til faktisk at flytte dem her. Det kunne godt være, at jeg vil have det. Jeg må lige få styr på, hvad for nogle guns og sådan noget, de her de skal have til næste gang. Men vi ses.